Og Christina! Og velkommen til vores nye YouTube-kanal, Anne og Kia! Wow! I denne YouTube-kanal vil vi vise alle mulige videoer med spil og ja, det hele. Og vi kan sige, at den første serie vi vil lave, det har noget med World of Warcraft. Og så vil vi ikke sige mere, fordi vi vil ikke ødelægge det. Men ja, som I kan se, den vi hedder på lige nu, det er sådan nogle 90'ere. Dem vil vi så ikke spille på, fordi vi vil hellere lave et nyt adventure for jer og spille på en helt ny en. Ja, men det var bare det. Og nu kommer... Så lad det blive en god rejse, og tak fordi I gad at se med. Så ja, bye! Hej igen YouTube, så har vi her en warrior. Jeg skal til at lave den. Jeg laver en warrior human. Ja. Så Christine, hvad vil du lave, Christine? Jeg tror jeg vil lave, jeg ved ikke, Paladin. Paladin? En Paladin-pige. Det er det, jeg har. Jeg er lidt glad for en warrior, fordi jeg har noget ekstra armor. XP armor hedder det. Faktisk meget fedt. Det er meget godt. Jeg ved godt, hvor mange gætter det nok. Ja. Prøv at tage på min. Der er rigtig meget af det. Det er... Ja, det er godt. Ja. Hvad er sjovt her? Der er en lille snart skæg. Se på ham. Der. Jeg skal kalde ham... han kunne have det, yeah! Okay, jeg ikke. Skal I ikke sige ja indtil nu? Okay. Nu er I kun at gå ind, og så kommer jeg tilbage, når vi begge to er klar. Så YouTube, så er jeg tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal nævne. Hej! Det hedder så Snog. Snogi. Snog. Ja. Det der med U og O, Snog. Ja, men det kan godt være, det staves Snogi, men det udtales Snogi. Okay. Velkommen. Nu starter de første diskussioner. Kom ind, jeg har ikke kommet jo. Ja, og som sagt er jeg en paladin, og han er en warrior. Okay, kom. Okay, vi tager nogle hver, så skal du ud af. There you are. I help you. Nej, don't help. I don't want your help. Come and help me. Help me. Help you. I'm getting attacked. Die. Do it. Har fået lidt hands, eller gloves, vi skal kalde det. Ja, level 2. Level up. Og det ser døjt ud. Prøv at se, hvordan jeg har sådan en stor handskebukse. Skal du ikke have din handskebukse? Nå, jeg var ikke videre. Ja, det er på det. Okay, Så jeg skal komme med Black Rock Style. Så skal der vente i, jeg nu... Okay, det var ikke det, bare jeg skal nu lige lyder lidt for højt. Die! Snap, son. Det spærer meget stort. Die, potato. Die, potato. Okay, potato. Okay, jeg vil lige hurtigt pause. Jeg er lige kaffepause. Åh, brus.
currently gonna kick his ass. I kicked her ass. So. Jeg skal gøre virkelig meget, ikke? Kan nu ikke engang noget ved at gøre. Jeg prøver at sige begge. Det er godt. Jeg har den sidste. I got the last one. Men filmer du? Nej, slet ikke. Oh, I got my charge. And I got a new belt. I'm sexy. Train also. Wait on me. Play. Wait on me. Wow. Jeg går ind herude og venter, når du er færdig med at lige få holdt med din. Ja, kom. Rundt. Så er der stedet om den. Hvad er hun? Hun har sådan en fejl. Hun må være kraftigt bare skadet med bilen af. Og nu. Så der nu ja. Hey, I don't want your help. Oh, oh, you are. Skal vi join? Skal vi join? Hvad? Fik du også en gang? Do not join it. Okay. Hey, skal vi ikke lave vores egen guild? Jo, det er det skal, når vi kommer ind i de andre videoer. Så. Guild eller guild? Mild. Okay, det er fordi, der var sådan, jeg synes bare, Kirsten og Julie, ikke? Jamen, det hedder en guild. De kalder det guild. De sidder bare så dumt, det gjorde der vildt bare sådan. Hvordan laver man en guild? Hvordan laver man en guild? Hvad? Ja, jeg tror også, kan det også guild derude. Bare, hvordan laver man en guild? I don't want right now. Hvor langt er du? Jeg er lige bag dig. Hej! Jeg begynder bare at... Det er sådan her. Jobs. Die, potato. No. Så skal vi også gå i Battlegrounds for meget. Hvad? Men når vi bliver 10, skal vi i Battlegrounds. Ja. Og der skal jeg have mit navn. Jeg synes navn. Når vi er inde i Battlegrounds. Oh my god, det er mit eneste, hvad hedder det? Det der... Det eneste skade, det er virkelig langsomt om at load. Men jeg har også lidt skader. Altså... Men jeg har bare charge. Die! Okay, jeg tager den sidste, jeg kan charge. Oh, hey! Kan du take the last one? Die! Hey, nej! I got it. Hey! Det var det første part. Der kommer nok meget snart et nyt et. Nu håber jeg ned det første afsnit af vores nye serie. Og lad der blive masser af flere.
Bye!